Velkommen til Industribasens abonnementsside for forhandlere og virksomheder. Her har du mulighed for at sælge industrimaskiner, køretøjer, landbrugsmaskiner, entreprenørmaskiner, værktøj, værktøjsinventar, lagerinventar, butiksinventar, kontorinventar og andet inden for erhverv. Nye og brugte produkter sættes til salg på Industribasen dagligt, og med mere end 50.000 besøgende hver måned er der altid en potentiel køber til dine produkter. Industribasen kan automatisk indhente dine produkter fra din hjemmeside og over på Industribasen, og samtidig holde dem opdateret hver dag. Så slipper du for at skulle indrykke annoncer, og derved sparer du en masse tid. Enkelt og nemt. Tegn et forhandlerabonnement for kun 249 per måned og have op til 10 annoncer online samtidig. Eller tegn et forhandlerabonnement med ubegrænsede annonceindrykninger for kun 499 per måned. Industribasen henviser kunder til dig via telefon eller e-mail.